Der var engang en ond dronning, som kun elskede sig selv. Hendes Instagram var kun fyldt op med selfies af hende, og endda hendes egen datter, prinsessen, var låst nede i en kælder, hvor hun blev slasket og dasket i hovedet af en journalist fra Familiejournalen, fordi hun ikke lignede dronningen fra top til tå. Ikke nok med det, havde hun nakket et magisk spejl fra en anden selvglad herskerinde. Lille spejl på væggen der. Hvem er skønnest i landet her? Det er Megan Fox, fru dronning. Nu vil jeg råde dig til at svare rigtigt, ellers så må jeg leve med 7 års ulykke. Fru dronning? Lille spejl på væggen der, lige ved siden af den underlige dame. Hvem er mest en sugar babe i dette kongerige? Fru dronning, det er Megan Fox. Det var lige gået ud, mit høreapparat. Hvad sagde du? Megan Fox? Nå? Jo.